I'm going to get my ears pierced again. I don't like that one. That's what I said. I know. Scary. A little above and a little to the side. In both ears. I'm going to get a little diamond with the gold around it. And I'm here. I was with Basti for the first time, and I'm with Testmeister for the second time. Okay. This is like a hospital or something. You nervous? I would be too. It was like that the first time. Did it? Yeah. Didn't hurt with the interview. I'm very scared. That's a couple of years ago now. Du har glimmer lige der. Hvad? Du har glimmer sådan lige hovedet. Så. Du har brødre på. Eller skal jeg fortælle dig, hvad jeg skal gøre? Ja. Skal jeg fortælle dig, hvad jeg skal gøre? Ja. Yes. Jeg starter med at rense dine ører. Og derefter så er der kun mig, der må røre ved dine ører. Okay. Så tager jeg derefter tusind her. Så er der en prik der, hvor jeg synes, de skal være. Og så ser du, om du synes, de skal være der også. Okay. Og så tager jeg derefter pistolen. Lader dem. Sætter dem her nedover. Og så er den op til dine ører. Okay. Og det gør ikke mere ondt end der, gør det? Jo. Okay. Det gør det. Så er jeg ærlig. Okay. Jeg starter bare lige med at rense, så ser vi det. Så hvis du lige holder den her. Ja. Så sidder jeg lige her foran, og hvis du bare kigger lige frem, skulle jeg til at sige. Og holder hovedet i hvert fald lige frem. Ja. Hvis jeg så sætter brikken lige her omkring, hvad synes du om det? Ja, det er faktisk lige der. Det er lige der. Ja. Yes. Og der er der her, ja. Skal jeg holde din hånd? Ikke mere. Hvad synes du selv der? Det er fint. Er det fint? Ja. Yes. Jeg er nervøs for dine øjne. Jeg synes, det gjorde ondt første gang. Skal du høre lyden? Ja. Jeg siger 1, 2, 3. Sådan der. Okay. Så sidder den her. Så. Så kigger du bare lige frem. Skal jeg holde din hånd? Ja. Bare lige frem. Og så siger jeg 1, 2, 3, sådan der. Au. Jeg presser det mere, end jeg gør, ikke? Det kommer mere ondt nu. Det går ondt. Skulle du have en stor is? Træk vejret. Ikke noget panikattack. Det går ondt. Jeg var så jeg kan. Nu så jeg i hvert fald ikke på noget. Det gjorde mere ondt end første gang. Fordi første gang, der... Det gør mere ondt, fordi du kommer længere op ad øret. Der er mere brusk, man skal skide igennem. Så jo længere man kommer op, jo mere gør det. Ja. Så hvis du skal op ad en her, Så gør det ikke det. så er der en her. Når jeg se. Det er to. Du må helst ikke røre ved dem, når du ikke har anklinger. Det er fint. Er det fint? Ja. Skal renses hver morgen og hver aften. Okay, og hvad skal jeg rense dem med? Fluoxetin, hvis du har det. Og ellers så har vi en lille blandet bøtte. 20 kroner, som du kan købe med, hvis der. I 14 dage skal du rense hver morgen og aften. Og hvor længe skal de sidde i, før jeg kan sådan skifte dem? 4 til 6 uger. Og så tager du dem ud og sætter noget andet i. Ja. Og det der skal sidde noget i det næste halvår. Okay. Og så vokser det simpelthen sammen. Okay. Men efter de der 4-6 uger, så må du godt skifte ud. Men der skal bare sidde noget i hele tiden. Ja. Kommer der eventuelt en lille smule betændelse eller noget, så renser du det endnu mere.
Du kan mærke det, hvis det bare begynder at blive rød, eller hvis det begynder at komme betændt.